Er du træt af kunstige tilsætningsstoffer og lange ingredienslister, du ikke kan udtale? Med BlendBody kan du tage kontrollen tilbage og lave dine egne drikke helt uden e-numre. Forestil dig en lækker, cremet chokohavremælk lavet på få simple ingredienser. Det du skal bruge er 30 gram havregryn, en halv teskefuld salt, 2 spiseskefulde kakaopulver, 2 teskefulde vaniljeekstrakt, 2 spiseskefulde af din yndlingssirup, og til sidst tilsætter du vand. Uanset om du er til smoothies, plantebaserede mælkealternativer, proteinshakes eller noget helt fjerde, så klarer BlendBody opgaven hurtigt, nemt og hvor som helst. BlendBody, din nye bedste ven i køkkenet.